Hej, mit navn er Torben. Jeg arbejder som data scientist ved Nios. Og jeg har, som du nok også har, fået sådan en automatisk aflæst elmåler. Det er jeg glad for det betyder, at jeg ikke selv skal aflæse mit el, men det gør også, at den står og genererer data for mig hver time. Det kan jeg bruge til at få indsigt i mit elforbrug, hvilket gør, at jeg kan spare nogle penge, få noget indsigt og faktisk også gøre noget godt for klimaet. Måden jeg gør det på, det er, at jeg har taget det data ud og visualiseret det i et interaktivt dashboard. Det vil jeg lige vise. Kom med indenfor. Mit eldata, det ligger på nettet. Jeg har hentet de sidste 3 års data ved bare at logge ind med mit NemID. Så har puttet det ind i noget, der hedder Power BI. Prøv at se med her. Her kan du så se mit dashboard over mit elforbrug. Herude til venstre er der en kalender, hvor vi kan se elforbruget per dag. Jo mørkere en dato er, jo mere strøm har jeg brugt. Det kan være lidt interessant at tage nogle udvalgte dage. For eksempel så er jeg interesseret her i januar, hvor jeg har været på ferie. Nu kan vi se herinde i midten med alle farverne. Det er mit elforbrug hen over døgnet. Jeg har brugt lige over 4 kWh på sådan en dag, hvor jeg slet ikke er i huset. Og gennemsnit bruger jeg så 9,5. Det vil sige, næsten halvdelen af mit elforbrug, det går til ren basisdrift og standby. På den anden side, så kan jeg også se, at mit variable forbrug, det står jo kun for lige over halvdelen af mit forbrug. Og det betyder måske, at jeg gør det meget godt med det, jeg så kan styre. Så det var et par udvalgte indsigter omkring mit elforbrug.